Tusind og en nat er en roman af Karen Blixen. Den har min gruppe Ea, Sandra og jeg selv kigget lidt nærmere på. Vi har valgt at kigge nærmere på rammefortællingen. Den handler om to brødre, der er konge i hvert sit rige. Bror nummer et hedder Shazaman, og bror nummer to hedder Shazaria. Bror nummer et savner bror nummer to rigtig meget, og han beslutter sig derfor for at tage hen og besøge ham. Men på vej hen for at besøge ham, opdager han, at han har glemt noget. Han tager derfor tilbage til sit palads, hvor han opdager, at hans kone er utro med en af hans slaver. Han slår dem begge ihjel og rejser derfor og derefter hen til sin bror, som er bror nummer to. Der er han meget ulykkelig over, hvad der er sket og hvad han har gjort. Men han har ikke fortalt sin bror noget om det. Bror nummer to er meget bekymret for bror nummer et. Og en dag drager bror nummer to så ud på jagt. Imens bror nummer to er på jagt, opdager bror nummer et, at hans kone, altså bror nummer to, også er utro med en masse slaver. Bror nummer et fortæller derfor bror nummer to, hvad han har set, og de beslutter sig for begge to at tage langt væk. De tager ud på en rejse, hvor de møder en kvinde, som bliver holdt til fange af en dæmon. De bedækker hende begge to, hvorefter de rejser hjem. Da bror nummer to kommer hjem, finder han en ny jomfru hver aften, som han hvis mødt om han tager, og bagefter slår ihjel. Til sidst er der ikke flere kvinder tilbage i hans kongerige, udover hans visir, som har to døtre. Det er her, vi begynder at høre om den første nat. Det er der, at drammefortællingen indtræder. Døtren fortæller kongen nogle historier, for at han skal blive nysgerrig på dem, og dermed ikke slå hende ihjel. Rammefortælling er generelt set brugt for at skabe sammenhæng mellem forskellige historier, og til at tage afstand til fortælleren, skyde lidt af ansvaret væk, og også til at opbygge tillid til historien, hvis man kan sige, at man har hørt historien af en jæger, så er det mere troværdigt, at det er en jagthistorie, end hvis det var en bager, der fortalte det. Historien er realistisk, men med mange overdrivelser og i en urealistisk grad. Den eneste magiske ting i historien er kvinden, der er besat af dæmonen. Og så har vi et citat på side 20. Da kong Shazaria trådte ind i sit palads, lod han sin kones hoved hugge af ved halsen, og tilsvarende lod han gøre med slavernes hoveder, såvel mændenes som kvindernes. Han befalede derefter sin vesir hver aften at bringe ham en ung jomfru, hvis mødt om han tog, hvorpå han lod hende dræbe, når natten var gået. Grunden til, at hun fortæller de her historier, er netop for at undgå at blive slået ihjel af kongen, fordi at han skal blive nysgerrig på historierne og vil høre næste skridt i fortællingen. Derfor har historien en høj status, fordi at det er hendes liv, der gælder. Det er derfor meget vigtigt, at hun fortæller en spændende historie. Hvis man kan godt sammenligne lidt med dykkeren. I starten er der håb fra kongernes side om, at de har en tro og loyal kone. Men ligesom at softhagen fra Shiraz, han havde et håb om at møde engle. Men håbet bliver afløst af håbløshed, da kongerne ser deres koner være utro, og da softhagen fra Shiraz opdager, at det, som han troede var en engel, i virkeligheden bare er en danser. Tak. Jeg tror ikke, det bliver bedre end det. Vi skærer det bare af.